Den første danske hjemmebyggede raket er netop på vej. Raketten er verdens største privatbyggede raket. Peter og mig støder ind i hinanden og er enige om, at vi bliver nødt til at bygge en bemandet rumraket. Jeg kan bare fortælle dig, at det er fuldkommen fucking sindssygt. Den er enorm, Christian. Så kernen i projektet var jo fra starten af, at der skulle skydes en menneske ud i rummet. Vi ved alle sammen, at mandede rumfartsprojekter, det kræver som regel et eller andet x antal milliarder af kroner, og det havde hverken Peter eller mig naturligvis. Den er fuld af teknologi, der kan købes i Harald Nyborg og i Silvan. Den indeholder en indbygget føntørrer, købt i Føtex. Man har et fantastisk udsyn også nedad. At være amatør betyder, at du gør ting, fordi du ikke kan lade være. Men der er jo ikke en forskel på os der. Hvorfor tror du, der er det? Det der med, at du holder weekend, det er dybt professionelt. Okay, kom ind og post. Vi startede det her projekt sammen. Det var en fælles drøm, vi havde. Flight director, kom ind. Vi var to personer, der lavede det her. We have ignition sequence start. Alle de drømme skyder du ned på, at du ikke kan tåle, at der er andre at dele dem med. Det er sgu da utroligt. Ja, Peter og jeg var jo to handløver i et bur. Og så bryder helvede løs. Jeg bryder lave raket. All engine running. Hvad er staten for nede lige nu? Har vi en go for jer? Jeg skal ud af det her gale hus. Der findes tre nationer i verden i dag, der ser sig i stand til at sende deres medborgere ud i verdensrummet. Og hvis vi lykkes, så er det Danmark også.